Special Agent Michael Broholm har på egen hånd optaget forfølgelsen af Alvin. Han er nu på vej. Musik. Ja, men jeg blev betalt for at stå her og fortælle den. Det vil jeg sgu da skide på. Hvor løb Alvin hen? Grotten derhenne. Okay, tak du. Alvin, hvor er du? Kom ud og leg. Hvor fanden er du henne, din lille lort? Jeg har noget, du skal se her. Jeg skal kraftedeme nok smøre dig. Nå, der er du, din lille nar. Hej, Miki. Jeg vidste, du ville finde mig før eller siden. Nå, det vidste du. Men nu skal du dø. Vent. Vi kan jo slå os sammen og spille musikfolken som far og søn. Hov du. Hvad sagde du lige der? Ja, Miki. Du hørte rigtigt. Jeg er din far. Jeg handler færdig med din mor for flere år siden. Det er for en gang hamsterlort, du fyrer af. Miki. Kan du huske den behåret vorte, du fik fjernet, da du var 8 år gammel? Jamen, det kan da bare ikke... Det kan da ikke passe. Jo, det er faktisk jo, Jan. Den er god nok. Nej! Vågn op. Hvad? Vi skal prøve lige at høre, hvad der er i radioen. Det er simpelthen noget lort. Det er simpelthen skrald. Så over det DVD'er og de deciderede dejlige damer styrer drinks, som jeg køber. For de penge, jeg får, får det biserim, som jeg støber.